For sådan nogle jyder, som jeg har lyst til at spille amerikansk countrymusik? Det ved jeg ikke. Det er jo mange år siden efterhånden. Vi har jo eksisteret i 15-16 år efterhånden, så altså, vi kunne godt lide musikken. Det er glad musik, og folk kan lide at danse til det. Så det er nok derfor. CB Rollerskate vil spille et nummer, det hedder Sad Songs Make Me Wanna Cry, og det er skrevet af Karen Andersen, som vi snakkede med lige før. They sing all those sad songs. Don't they know it hurts so much? I've tried to forget.